Alle børn fortjener en god barndom. Og alle mødre gør, hvad de kan for at opfylde det. Men alle har ikke de samme muligheder. Nogle er fattigere end andre og har større problemer at slås med. Gennem et helt år har vi fulgt 4 børn og 4 mødre i nogle af de mest trængte og fattige familier i Danmark. For at se, hvordan børnene klarer kunsten at overleve som barn. I første program møder Isak sit store fodboldidol Sanka fra FCK. Godmorgen. Ja, klokken 6. Nu skal du op. Isak drømmer om at blive professionel fodboldspiller. Men Isaks mor har en plan om, at han skal have en uddannelse og få et bedre liv, end hun selv har haft. Nej, Martin. Martins mor har taget Martin ud af skolen. Og hun vil holde ham hjemme, indtil han kan blive testet for ordblindhed og nedsat hukommelse. Der er noget galt med min husker. Den duer ikke så godt. Ej, hallo, hold dog op, mand. Tag dig sammen, mand. Alle i Claires familie har psykiske lidelser, undtagen Claire selv. De har ikke mange penge og er afhængige af al den hjælp, de kan få. Jeg er så træt af at være på kontanthjælp. Nu hjælper du mig med at farve himlen. Julie har ikke nemt ved at få venner i klassen. Jeg slået alle pigerne. Hun har det svært i skolen, og hjemme får hun heller ikke meget hjælp. Det er for varmt, det er for varmt, for varmt. Du lige sagt, det var for koldt. Ja, Kan du bestemme dig?